Hej og velkommen til Junior Jagt og Fiskeri. Vi har lige fået 2 sild på. Vi er taget til Hvide Sande for at se, om vi kan fange en sild. Og det kan vi se. Det er vi jo skide gode til. Prøv at lade være med at holde så hårdt i den, fordi du får bare skæld ud over det hele. Det er sgu ellers en flot dag. Mikkel, tag den der også med op. Må vi se den? Så, det var sgu da en fin sild. Det er sgu noget godt solskinsvejr, det der er herude i dag. Tager du lige den? Vil du ikke gå op? Jamen vil du ikke? Jo, jeg kan godt prøve. Så vi fange 8 sild til mors køkken. Det er det, vi kan lide. Så siger vi farvel til Hvide Sande, og tak for nogle gode fisk. Som er lige her. De kommer til at smage godt. 9 styks. Jeg vil godt fortælle lidt om, hvordan det er, at man fanger sild, og hvad man bruger sådan til det. Du kan gå ned i en fiskeforretning. Jeg vil vædde med, alle fiskende forretninger har den her slags til det. At fange en sild, så skal du bare bruge den. Det er så nemt. Du har det her, og så skal du tage det på din fiskeline og tage det her om. Og så er der nogle kroge heromme, som du tager ud af pakken selvfølgelig og sætter på. Så hernede i enden, så er der sådan en lille svivelting. Så sætter du den her 40 gram, nu kan det være 30, 40, 50 gram. Sætter den på, så du kan kaste lidt længere ud. Og ja, så skal det bare vente på, at silden kommer. Det var lige det, jeg ville fortælle. Så er vi så kommet hjem og er i gang med at gøre de fine sild klar til, at de skal spises. Der skal man skrabe skælden af og skylle dem, og ja, så kan man lave lidt forskelligt ud af dem. Vi har så valgt at lave stegt sild med persillesauce. Du kan også tage dem i sådan nogle dunk, ligesom det du kan købe nede i supermarkedet. Sild i glas, eller marinere dem og få lave marineret sild. Men vi har så valgt at, lave dem stegt. Okay. Vi har taget og skært dem ud, skært ned fra bugen af og op til hovedet. Og så har vi taget indvolden ud og skært hovedet og finner det af. Og så har vi så fået sådan en lækker sildefilet. Ja, og det var så det, at jeg lige ville fortælle om, hvordan det var, at du laver en sild. Vi ses!